Vi er lige ude i det dejlige vejr med de små valpe til Luna. Ja. Yeah. Og du har, hvem har du der? Jeg har en lysrød. En lysrød, det er Amiga. Hej Amiga. Kan du sige hej til din familie? Kan du sige hej til din familie? Ja, det var flot. Hun er bare blevet så stor. Ja. Det er hun bare. Ja, en ordentlig håndfuld. Ja. Og du har også en der, Johannes. Du lige holder. Kan du se, hvilken farve holdspund han har? Blå. Det er blå, så det er Eddie. Ja, han er også bare blevet så fin. Kan du sige hej til din familie, Eddie? Ja. Åh, han er bare sød. Hva? Han er bare dejlig. Ja, det er så godt. Og når han spræller, Johannes, så kan man tage ham under armen. Eller lægge ham ned med hånden på brystet lidt. Okay, så må han også gerne. Kan du lige vise, Ella? Ja, det er nemlig rigtigt. Ja. Lige nøjagtigt. Du skal bare, så er det vigtigt at bare blive ved med at holde ham, indtil han er rolig, ikke? Ja. Og Ella, du bor jo herude, så du har ret godt styr på det. Det har du gjort mange gange før. Ja. Ja, det er godt. Og så får, når han er stille, så får han nemlig fri. Men han er ikke helt rolig endnu. Så bliver man bare ved med at holde ham, indtil han er rolig. Sådan. Så må han godt. Nej, ikke helt. Jeg har lidt i sprællehumør i dag. Og når han er så vild, som han er nu, så kan det være en god idé at bare slippe ham, når han bare er stille i 2 sekunder. Så har han fået en oplevelse af, at han også får fri. Når han gør det godt. Ja, så skal han lige lære det. Ja. Og du sidder der med Vega, må det være? Hun har lyserød halsbånd på, har hun ikke det? Jo. Det er lyserød. Så er det. Hun er så dejlig. Ja, det må du rigtig gerne. Jeg tror, hun er lige bedre ved mig, eller? Kan du sige hej til din familie, Vega? Ja. Åh, det er godt. Det er dejligt. Og det er Gaia. Vi har her. Ja. Du er også rigtig dejlig. Det er du ligesom altså. Ligesom den anden. Ligesom den anden. Åh, de er så dejlige alle sammen. Hva? De er så dejlige alle sammen. Mm. Altså. Vil du også sige hej til din familie? Hva? Det er godt. Åh, det er så hyggeligt herude. Godt, Nellan. Så er vi herude med de sidste 3 valpe. Ella og Johannes sidder lige med dem her og hygger sig. Er det dejligt for os vær? Ja. Og du har Zuma der, Johannes. Jeg har lige har lov at sige hej til sin familie. Ja, han har grønt halsbånd på. Ja, du er så fin. Det er du altså. Det er så dejligt. Og slikker og slikker. Ja. Hun er bare blevet så stor. Og hvem har du der, Ella? Jeg har rød. Rød halsbånd, det er Maggie. Ja, så fin du var. Åh, det er så fin. Også en masse dejlige krøller. Ja. Det er så dejligt. Ja. Det er så godt. Kom der lige en kat der? Ja, det gjorde de der. Åh, det er dejligt. Og så skal de andre også have lov til at lege med katten. Ja, det er bare dejligt. Dejligt med sådan en kat. Åh, her er der. Hvad så, Buster? Hvad? Var det spændende? Var det spændende med en kat? Ja, det var det der. Det er en abekat. Abekat. Så du vil lige holde Buster. Så han også kan sige hej til sin familie. Buster. Ja. Buster. Ja. Hej med dig, Buster. Ja, det er godt, du får lige for ro på ham. Kan du mærke, at han var lidt sprællesyg? Det er godt, Ella. Lige så stille. Ja. Og det er når I rigtig gerne vil fortsætte med derhjemme og lige få ro på dem. Mm. Når det bliver lidt større, så er det godt en god idé at få dem under armen. Så kan man bedre styre dem.
Og holde vennerne op på deres bryst. Ja, lige præcis. Og holde lidt hårdt. Lige holde lidt hårdt, indtil de, til de er rolige, så giver man slip. Ja. Ja, det var godt, Buster. Så må han godt få lov for fri. Det var godt. Kom. Det var godt. Så dygtig gør jeg. Kom, Marias. Kom. Ja, det var godt. Kom, Eddie. Ja, det var flot. Det var godt, Buster. Ja, yeah, vi er ude og øve kondtræning her. Med lidt guffer. Ja, yeah, det er bare lidt kød på læg. Man kan bruge lige hvad som helst af kød. Ja, yeah, det kan man. Men det var lidt lækkert, det der, Buster. Hvad? Jamen, de er så gode. Hvad siger jeg? Ja. Yeah. Det prøver vi igen. Kom. Ja, yeah, sit der. Det var flot. Hvor er I dygtige? Ja. Yeah. Smager det godt, det der guf der? Ja, yeah, smager det godt, det der guf, Buster. Ja, yeah. Og Eddie. Hvad? Ved du lige, hvor de kommer fra? Du kunne lige finde guftasken. Ja, du kunne lige finde guftasken. Her gør jeg. Det var godt. Så er vi lige ude med de fire sidste her. Ja, yeah. Så de også skal komme. Kom. Ja, yeah. Kom så der, det var flot. Ja, yeah, det var flot. Kom I der. Skal jeg også have en guf? Ja, yeah, skal jeg også have en guf? Det var godt, Zuma. Ja, hvad er det for noget mærkeligt noget? Mika? Ja, yeah. Kommer du også der? Hvad, Maggie? Skal du også lige have noget guf? Her med dig. Ja, med dig. Ja, det er da dejligt. Så får man guf, når man kommer. Ja, så får man guf, når man kommer. Det er da dejligt. Ja. Yeah. Skal vi prøve igen, om vi vil komme? Hvad? Nu følger I bare med her, eller jeg selv. Ja, det er bare dejligt med de guffer. Ja. Yeah. Sådan. Kom her. Kom. Ja, det var flot. Ja, det var godt. Digtig, ja, det var godt. Ja, det var godt. Kom. Ja, så kom der. Det var godt. Var I der alle sammen? Ja, det var godt. Og Zuma, du sidder så pænt. Ja. Yeah. Lige nu så får de simpelthen guf bare for at komme. Men lige om lidt, når de bliver rigtig gode til at komme, så skal de sidde pænt, inden de får en guf. Men lige nu skal de bare rose en hel masse. I er så dygtige. Hvad så, Vega? Ja, det var flot. Du sad så pænt der. Det var godt. Lad os se, om vi kan fange dig, Mika. Ja. Yeah. Det var dig. Og de er blevet klippet i dag. Ja, de er blevet klippet. Og dig. Har jeg fundet en god snørbånd der? Hvad? Ja. Oh, yeah. Så vil vi rigtig gerne sige tak for denne gang. For alle vampene her. Ja. Åh, så var der lige en, der blev trådt på der. Ja. Yeah. Ja, yeah. Oh, hvad er der? Ja, yeah. Kan du sige tak for nu? Så ses vi igen på lørdag for nogens vedkommende, og i næste uge for dem, der følger med i filmene. Ja. Yeah. Kan du også have det godt? Ja. Yeah. Du siger hej hej til din familie. Oh, jeg er så fine. Jeg er så dygtig til at sidde pænt. Ja, det er jeg altså. Det er I bare. Yeah.